Hej og velkommen. Det her er en meget vigtig video. Ja, som sagt, det er en meget vigtig video. Hvad er det? Det er fordi, at det er en slags update, hvis man kan sige det sådan. På onsdag, den her uge, altså i dag er det lørdag. På onsdag, der er det, at jeg skal på ferie i Serbien. Så der er jeg væk i lidt over en måned. Så det er ikke sikkert, der kommer video op der, hvilket er lidt lort. Jeg har en lidt dårlig PC derhenne. Så ja. Så der kommer ikke video op i hvert fald i noget stykke tid. Men så kommer jeg tilbage igen. Så det er ikke den sidste video sikkert, jeg kommer til at uploade. Jeg skal prøve at uploade rigtig meget i løbet af ugen, fordi at jeg skal på ferie. Så ja, det var bare det. Hej. Okay, ja, det var bare det. Vi ses her.